Mit navn er Max Artved, og jeg er oboe- og træblæserprofessor her på det Kongelige Danske Musikkonservatorium i København. Wind Power er titlen på 6 videopodcast, som handler om en blæserkvintet, 5 blæserstuderende og så deres lærere, alle sammen her fra det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Og så skal vi måske lære lidt om, hvad det vil sige at leve af at blæse ren wind power gennem sit instrument. I 4. afsnit af Wind Power skal vi møde fagotstuderende Harald Tørning Svendsen. Og så skal vi møde hans lærer, Sebastian Stevensson, som udover at undervise herinde på Musikkonservatoriet, er første solofagotist i DR Symfoniorkestret. Lad os se og komme i gang. Hej Sebastian, og tusind tak, fordi jeg sådan måtte komme og forstyrre dig her i din undervisningsdag herinde på konservatoriet. Men det er jo fordi, jeg om lidt kommer Harald. Måske. Tror du, han kommer? Det tror jeg faktisk, han skulle komme til time nu om lidt, ved jeg ikke. Er du ellers glad for Harald som studerende herinde? Harald er faktisk enormt tid. Jeg kan rigtig godt lide ham. Okay, det er godt. Jeg glæder mig til at høre det. Jeg ved, I skal arbejde lidt med Carl Nielsen, og det er jo fordi, vi skal spille den i kvintet og sådan noget. Så jeg sætter mig om der bagved og er helt stille, blander mig helt ud og bare suger til mig. Det er fedt faktisk. Det er godt. Godt at se dig. Tak lige måde. Skal vi se at komme i gang? Ja, lad os det. Jamen Harald, skal vi ikke sørge for at få høre lidt fra den her solo-version fra Nielsens blæserkvintet for godt i dag? Ja, ja. Lad os det. Meget fint det der. Jeg vil bare spørge en ting. Er det nogen, hvad er det for atmosfære, eller hvad er det for stemning, du gerne vil få vist med den her solo?
Jeg vil egentlig gerne sådan meget sådan rapsodisk, en fortællende atmosfære, måske. Mm-hmm. Ja, lidt i kontrast til de andre satser. Lidt sådan indadvendt på en måde. Mm-hmm. Men er den alvorlig? En smule måske. Ja, en smule, men jeg vil sige ikke for meget. Men også det står om pukke de piu. Så det må være lidt hurtigere, end det har været før. Og det er måske også med Nielsen, at det hele må ikke blive for tungsindt. Han er enormt ukompliceret virkelig. Ikke? Mm. Så vi må sørge for at få ind det på en fed måde i den her. Skal vi prøve en til? Vi har tre dynamikker hertil. Jeg ville passe på, at vi ikke gør for meget ud over de tre dynamikker. For det er allerede ret meget information på forholdsvis kort tid. Ikke? Så for eksempel, du har en tendens til at lige pludselig spille ret svagt i slutningen af en anden takt. Og det tager måske lidt den effekt af subitipiano senere. Ikke? Så jeg ville passe på at ikke gøre for meget af den idé. Ja. Og så måske ikke for svagt, hvis det er metafor der. Ja. Ja. Godt, Harald. Super godt. Jeg kan jo rigtig godt lide klangen. Ja. Veldig fint. En god stemning hele vejen igennem. Er det nogen specielle toner, du synes, vi skal prøve at få ud, som er ligesom, som bryder med lidt det her vært? Ja, altså intervallerne er lidt... Det bliver lidt sjovt, når man kommer ned til det sidste. Altså... Nu spiller du helt takt. Kan du pege på nogle specifikke toner, som du synes er spændende at vise på den måde? Altså, jeg vil egentlig nok prøve at vise, at akkorden skifter lidt. Den vil egentlig gerne hen til noget andet. Den vil gerne hen til noget. Okay, jeg ser efter noget. Jeg synes, at... er ret altså, logisk, ikke? Men lige så kommer det lige pludselig. Det æster, det skaber lige pludselig noget andet, så jeg ville prøve at spare noget til det, ikke? Ja. Og så... Vi går en lille smule, men det er altså også spændende på en eller anden måde. Jeg ville ligesom prøve at tage fat i de toner, hvor musikken vender en lille smule. Ja, ja, ja. Okay. Velkommen, Harald, her i professorens store grønne økostol. Jamen, tusind tak. Ja, jeg ved, du går på tredje år herinde på konservatoriet, og det her er sådan en lille interview, vi har kaldt det for mission statement. Det er ikke noget sådan alvorligt på den måde, men jeg vil gerne høre lidt sådan om dine fremtidsdrømme og sådan noget. Men det er ligesom om, du sidder med sådan en mystisk stang, kan jeg se, fra det ligner noget fra en støvsuger eller sådan noget den stil. Ja, altså, det er det jo egentlig. Altså, i Carnessens blæserkvintet, den sidste sats, den allersidste tone for fagotten er noteret et A, og der er muligheden for at spille A'et oktaven under, men den tone kan man ikke nå på en almindelig fagot, så man bliver nødt til at sætte noget i for simpelthen at forlænge tonen. Og så tænkte du, jeg sætter simpelthen en støvsugerledning i. Ja, her. Og så bliver man nødt til at tage noget tape på. Og jamen, det ved jeg faktisk godt, og det er jo egentlig utroligt, ikke? For jeg tror nærmest ikke, jeg kender nogle andre stykker, som er lavet sådan, at man bliver nødt til at lave en særlig top hjemmelavet, for at faktisk at kunne honorere det, som komponisten han egentlig gerne vil have. Det synes jeg er meget moderne og visionært tænkt af Carl Nielsen, ja. Og den der, den er rigtig fin, og jeg ved, at du har lånt den af en af dine lærere. Ja, jeg har lånt den af Audun. Halvorsson, ikke? Som er solofagot inde i Radiosyn, eller i DR's symfoniorkester, og den skal vi bruge til vores quintetprøve. Det skal vi. Og så skal vi se, om vi kan få den til at lyde rigtig godt.
Men nu skal vi snakke lidt om dig, og du har valgt at spille for godt. Jeg ved, du også har spillet oboe, men var det ikke oboe, du havde spillet? Nej, jeg spillede blokfløjte. Det var blokfløjte, du havde spillet, men det har vi jo næsten alle sammen. Ja. Ligesom. Du har sikkert en masse drømme omkring, hvad du vil nå som musiker eller som fagotist. Eller hvordan ser du dig selv om 10 år? Altså, drømmen er jo at komme til at sidde i et orkester og spille. Og have nogle gode kolleger og altså, føle, at der sker noget. Altså, det skal ikke bare være, nå ja, så spiller vi, tak for i dag, det var fint, lad os gå hjem. Jeg kan godt lide den der, det kan godt blive bedre, den der energi, sådan, lad os arbejde, lad os lige, hey du der, skal vi ikke lige tage den der passage sammen, du ved, få det rigtig godt sammen. For når man ligesom får det til, så synes jeg, det er ekstremt givende. Så det er ligesom blanding af det der med at nå langt på sit instrument, og så have en social ting sammen med dem, man spiller med, og man opnår noget med dem, fordi det er jo virkelig meget sjovere end at stå helt for sig selv. Præcis, ikke? Kigge sig selv i spejlet og være glad for sig selv, så er det meget sjovere at være glad sammen med nogen. Ja, præcis. Ja. Jeg spiller musik for at spille sammen med andre. Ja. Det, altså. Hvordan har du det med, hvis du for eksempel slet ikke vandt en plads i et orkester? Hvad gør du så? Jamen, så tror jeg, jeg vil egentlig fortsætte med samme drøm egentlig. Altså, man kan jo godt spille musik sammen med andre, selvom man ikke spiller i orkester. Mm. For eksempel som en blæserkvintet. Mm. Eller... Det er svært at leve af, kan man sige. Ja, det er rigtigt, men altså, sådan kan livet nu engang være, tænker jeg. Der vil må du man være klar til at skulle undervise, for eksempel? Ja, helt klart. Ligesom din lærer jo. Det synes jeg også er super sjovt. Mm. Altså, en helt anden mentalitet og tilgang til det. Ja. Mm. Men hvis altså så, at du skal gå helt den store vej, den rigtige drøm, blive orkestermusiker, hvad enten det så er solofagotist eller anden fagotist, men være den der del af sådan en organisme, som skaber fantastiske oplevelser for mennesker. Der skal jo noget arbejde til. Ja, det skal der. Så må du øve dig 8 timer om dagen, eller hvordan er det med det, Harald? Altså, man har jo forskellige energiniveauer, og jeg prøver ligesom at holde mig inden for måske 3-4 timer om dagen. Mm. Det er sådan, det kan jeg mærke. Jeg kan ikke stå mere med fagotten, altså fysisk at spille. Er det så fra 10 til klokken 2, eller er det sådan fordelt? Nej, faktisk ikke. Jeg plejer at tage det fra 8 til 10, så øver jeg en time og 20 minutter til en time og halvanden. Teknik og luft og lange toner og sådan noget, for at komme godt i gang med dagen. Og så, ligesom godt kørende, så tager jeg lidt hen over frokost, og så lidt mere om aftenen. Det lyder fornuftigt. Så sådan en gang ren windpower til at starte dagen på. Ja, fuldstændig. Ja. Det er jo perfekt. Ikke? Og når man så er sådan en ung, fremadstormende fyr som dig, så, og studerer og spiller ren windpower musik, så har man jo selvfølgelig sikkert også nogle holdninger til det miljø, der omgiver en. Ja, er det noget, du tænker over i din sådan hverdag? Ja, det gør jeg. Altså, jeg er vokset op med en familie, hvor natur altid har været en stor ting. Altså, min mor er geograf, så vi har altid været ude og se på stenene, der ligger i skoven, og se på fuglene og lære navnene på træerne. Så ja, det har altid ligget mig meget nært. Så også når man bliver konfronteret med, okay, det går ikke så godt for miljøet, så går det måske også lige lidt på, og man tænker, hvad kan jeg gøre? Og du cykler meget, ved jeg. Ja, det gør jeg. Jeg har lige her under corona købt mig en ny cykel, som den kører rigtig dejligt. Og det er jo en rigtig god start. Ja. Ved du hvad, Harald, det var en fornøjelse at lige at møde dig her. Tak lige og jeg ser frem til at skulle høre det der dybe af i Carl Nielsen, om ikke så længe, når vi skal have prøve med kvintetten Vintro, hvor du jo er fagotisten. Ja. Tak for nu. Selv tak. Jamen Harald, vi skal jo se lidt mere på den her Nielsen-kvintetten. Ja. Og vi koncentrerer os jo rigtig tit om at spille melodier og synge over det andre instrumentet med klaver til vores fællestimer, ikke? Og det er rigtig vigtigt, men fagottens rolle er jo også at spille en god basslinje, hvor man giver godt klangligt fundament og god intonation, og måske også kan vise noget frasering fra bassen. Så jeg tænkte, at vi skal arbejde lidt med det i dag. Ja. Skal vi høre slutningen her på Nielsen-kvintetten, hvor du spiller bassen i den her kendte salme af Nielsen, lad mit hjerte få, er det ikke sådan, det hedder? Ja. Kom Jesus, lad mit hjerte få. Ja, det tror jeg, det er. Det er nogle toner, som man tænker op, og nogle toner, som man tænker ned i intonation. Ja. Har du nogle tanker? For eksempel det første fis.
Altså, det er jo nok en terts. Nemlig, så den skal, du har terts skal. Den skal lidt ned. Ned med det samme med sidste. Ja. Og det kan være, at det lyder mærkeligt, at man spiller alene, fordi vi så spiller som melodi. Men det er enormt vigtigt, at du fokuserer på det, så de andre kan spille sin stemme naturligt, så ikke de skal skifte for meget rundt. Ja. Ja. Selvfølgelig må man ikke føle, for man skal ikke overdøve melodien, men samtidig må man ikke blive passiv, for så må de, har de en følelse, at de må trække hele lasset selv. Ja. Ja. Så du må på en eller anden måde føre den her linje, og føre det crescendo, udviklingen af klangen, på en måde, som ikke får i ørefaldene, hvis man kan sige det. Ja. Så på en eller anden måde, hvis vi kan få klangen, at den ikke går på rigt frem, men at den bliver større til siderne, så det i stedet findes noget plads til det instrument, det går over. Ja. Men det er sagt, at vi behøver mere udvikling, hvis vi skal nå det her, den her partisamme. Okay. Ja. Okay. Og en sidste ting, kan vi passe på, at vi står på en måde, som gør, at vi føler ro og ligesom overskud til at spille den her musik på den måde. Okay. Hvordan føles det? Bedre. Komfortabelt. Så det er vigtigt, når vi øver, at vi ikke kun øver, har jeg nu spillet det rigtigt? Mm. Men du må øve på den her måde og føle på, så du kan give dig rigtig energi, når man kommer derhen. Min indsats bliver sikkert, at det er svært, for det er så mange forskellige karakterer, så man bliver nødt til at kunne plukke det frem fra lommen med en gang. Ja. Og det er også noget, man skal øve sig på. Ja. Velkommen, Sebastian. Tak, Max. I den store, grønne, økologiske stol. Vi skal snakke lidt om forskellige ting, men ja, jeg skulle nok lige præsentere dig, Sebastian Stevensson. Udover at du er lærer på Musikkonservatoriet her, så er du solofagotist i DR Symfoniorkestret, og vi har været kollegaer. Jeg har elsket at spille med dig, men jeg ville lige starte det her interview med sådan at lave en lille gimmick her. Kan du se, hvem jeg skal ligne? Jamen, Max, det er en stærke personlighed. Den leder sig igennem hver en forklædning. Det er ikke så nemt at se. Nå, så du kunne slet ikke se, at jeg skulle forestille Gandalf for Ringens Herre? Det er flot, Max. Det er flot. Ja. Men det var egentlig bare, fordi jeg ville vise dig, Sebastian, at udover at man kan spille på fagot på sådan et S, så kan man altså bruge det også til at ryge lidt af. Eller ligne en troldmand, hvis det skulle være. Det er flot. Ja. Tak, tak. Sig mig en gang, du er jo meget yngre end mig. Men derfor har du jo selvfølgelig alle dine fremtidsdrømme endnu mere intakt, end jeg har måske. Og derfor kan du måske også endnu bedre svare på, hvorfor det egentlig lige var fagotten, og hvorfor du ville være musiker, og hvornår du fandt ud af det. Ja, altså det er noget, jeg fandt ud af, at jeg var glad for fagotten, når jeg var lille, når jeg var lille barn. Jeg var vild med den her fantasiafilm. Sådan en Disney-film til nogle forskellige kendte stykker klassisk musik. Og et af de stykker var Le Sacre de Printemps af Stravinsky. Avanceret stykke, ja, og lytte til, når man er lille. Ja. Ja. Men det var også avanceret billede med nogle dinosaurier, og jorden den blev dannet. Og, ja. Så det synes jeg var meget spændende. Mm. Og det som er specielt med det her stykke, Stravinsky, er, at det er et kæmpe orkester, men det begynder med ét eneste instrument. Og det er, og det er fagotten. Ja. Så det måtte jeg selvfølgelig spille. Og det er nærmest noget af den sværeste tone, der findes på fagotten at spille, eller hvad? Den er faktisk ikke så svær. Er den ikke så svær, som man troede? Jamen, det er jo meget godt at vide, nu når jeg skal høre alle dine elever spille den fremover her. Den er slet ikke svær, skal jeg sige. I kan bare selv spørge jeres lærer. Men det gik jo da ret godt, kan man sige. Og du kom lynhurtigt frem, og du blev solofagotist i Radiosymfoniorkestret. Eller ikke i Radiosymfoniorkestret, det hedder nemlig ikke mere. Det hedder DR Symfoniorkestret i dag. Og så er du også blevet underviser herinde på Musikkonservatoriet, hvilket jeg er rigtig, rigtig glad for. Hvordan kan det være, at du vil undervise?
Alltså det var ju faktiskt så att min en av mina absolut bästa vänner var också fagottist och han var tidigare min mentor, han är min kollega i DR symfoniorkestret. Han var på det tidspunkt allerede på konservatoriet. Mm. Och han hade prov för att få lite inspark och lite sparring och lite samarbete verkligen, ikke? Så han spurgte om jag ikke ville komma in och ta några timmar. Øydun Halvorsson, skulle vi sige. Ja. Norske solofagottist. Ja. I to, en fra Sverige og en fra Norge i DR symfoniorkestret. Der kan man se, hvor heldige vi kan være. Involverer hele Skandinavien her i vores orkester i København. Ja. Ja, men så på den vej var det, og nu deler vi helt jævnt 50-50, og det er jo, synes jeg, en gæld. Er eleverne her? Ja, og de, de går og, altså, en uge hos mig, en uge hos Odin, ikke? Og I siger aldrig, det er helt modsatte. Så den ene, han siger, det skal gå den vej, og den anden, skal sige, det skal gå den sådan vej. Sådan er det ude i verden, ikke? Det er jo mange informationer. Altså. Vi prøver at undgå det, for vi taler om det, men det kan ske, og det regner jeg også med, at det studerende er intelligente nok til at kunne sortere i hvad det er. Intelligente, siger du, så det vil sige, at du forlanger også andet af dine elever, end at de bare sådan lige teknisk og musikalsk skal fungere på fagotten. Du synes, det er vigtigt, at man sådan intellektuelt også har noget at byde på, hvis man skal være musiker? Altså, hvis, at være musiker er selvfølgelig noget med kunst, og det, ligesom, det store følelse og det fantastiske ting, ikke? Men det er også det daglige arbejde med at arbejde med sig selv. Og for at gøre det på en god måde, så bliver man nødt til at være struktureret og organiseret og en lille smule smart, ikke? Fordi man kan ikke bare stille sig op og spille 10 timer om dagen, og så regner man det bedre, ikke? Altså, det handler meget om at have en tanke bag hver eneste ting, man gør, ikke? Og det er noget, man også skal blive bedre til, ikke? Så man skal også øve sig i at øve i virkeligheden. Ja. Kloge ord, Sebastian. Hvis nu du sad til en jobsamtale, så ville du blive spurgt, hvad er det, der gør, at vi skal vælge dig? Og hvis jeg nu spurgte dig, hvad er det, der gør, at eleverne skal vælge dig som lærer? Jamen, det er jo svært for sådan en ydmyg personlighed, som var jo svare på sådan et spørgsmål. Nej, men jeg vil sige, at jeg er enormt nærværende, og jeg synes, det er sjovt at tage de studerende fra A til B i en udvikling. Jeg elsker at sætte op et mål sammen med de studerende, og så vil vi gerne nå herhen om et år eller om 2 måneder, ikke? Og så prøver vi sammen at gå den der vej, ikke? Men det er enormt vigtigt, at det ikke kun mig, der siger, at nu skal du spille det her værk, ikke? For hvis de studerende siger, at det er jeg ikke så interesseret i, ikke? Så nytter det ikke noget. Så initiativ fra eleven er også vigtigt. Ja. Jeg får allerede lyst til at tage nogle fagot-timer hos dig, Sebastian. Men sig mig lige, man kan jo ikke bare være perfekt. Du må også have nogle svagheder. Og hvis man nu til jobsamtalen spurgte dig, hvad er din største svaghed som lærer? Jamen, du kan sige, at min største styrke er måske også min svaghed, ikke? Fordi jeg er enormt positiv, og jeg er enormt masse energi og glæde og god energi, ikke? Men, og det betyder selvfølgelig, at jeg en gang imellem også har svært at skrække og sige, det der, det er ikke godt nok. Nu må du virkelig gøre noget. En gang imellem er du for flink. Måske, ja. Jeg synes i hvert fald, du er flink. Men skal vi ikke se så også få noget musik nu, synes jeg? Absolut. Vil du være med til at gå hen og blæse noget ren windpower gennem instrumentet? Gerne, Max. Kom. Ja, så står vi her i konservatoriets dejlige koncertsal, Sebastian. Og jeg har i dag inviteret Ulla Ilman til at komme og spille med os. Og det er jo fordi, det er jo ikke en hemmelighed, at hvis vi tre får chancen for at spille sammen, så vil vi rigtig gerne. Det elsker vi. Så kendingsmelodien her i Wind Power, det er faktisk den danske sang. Og det har vi lavet en lille træblæsertrio-arrangement af, som I nu skal få at høre. Sebastian, vil du ikke starte?
Tak skal I have. Hvad er det, skal jeg?